jeg tilbage igen, og i dag, der står vi op igen, fordi det var bedre. Ja. I dag skal jeg vise jer mit Lego Republic Dropship. Så ja, lad os starte videoen. Og vi starter med tanken, og så tager vi flyet bagefter. Yes. Ja, så vi kan lige starte med at køre sådan her henover. Kan I lige se det hele? Ja. Så starter vi hernede. Der har vi sådan en her port, som man lige kan køre ned, og så kan de så rende ned ad den. Altså efter min mening, så er den meget stejl. Men ja. Jeg vil også lige køre op ovenfor. Se, jeg tror, jeg satte 10 almindelige kloner ned, og så 3 af de der sergeanter, tror jeg det var, eller sådan noget. Ja. Og her, der har vi så selve mekanismen, som, hvor dropshipet, der står dernede, klikker sig fast på, og så flyver væk. Ja. Så kan vi så lige vippe den her op, og så ned, og til side, og så kan vi så sætte en pilot derned. Yes. Op igen. Ja. Det tror jeg også var. Det er for tanken. Nu vil vi lige denne her. Bum. Yes. Så. Ja. Okay. I kan se, der er det her håndtag, så man kan løfte den op. Ja. Vi kan også lige lave sådan en slow. Her. Ja. Vi kan starte her, hvor der sidder nogle flip fire missiler, eller sådan nogle, hvor man så trykker herom, og så... Okay, nå okay, det gider jeg ikke virkelig. Ja, så kan vi gå herover, hvor der er sådan en her lem, så man kan se om der står ting derinde, eller hvad det nu er, man har lyst til. Og så her, der er sådan en bro. Jeg tror, eller udgang, jeg tror der, hvor piloterne, meningen, de skal gå ud. Ja. Så er der selvfølgelig cockpittet, hvor der selvfølgelig sidder en pilot. Det er rimelig logisk. Og ja, der får det glasset sig. Vi prøver at lave sådan en her slow igen. Vi kan se her, kan I se det? Det er så selve følgen. Ja. Altså, I må lige undskylde, jeg ikke kan vise jer, at den kan løftes, men det kan den godt, men det er bare lidt svært for mig, når jeg kun har en hånd til at gøre det med. Så det må I lige... Ja. Det tror jeg var den video for i dag.